Balance i forkyndelse Guds sande nåde. Kendte forkyndere er voldsomt uenige om, hvad vi skal lægge vægt på i forkyndelsen, når det gælder den troendes frihed og helliggørelse. En skriver, at de, der forkynder nåden, er kættere, selvudnævnte pastorer og skyldige i millioner af menneskers åndelige død. Han mener, denne forkyndelse er skyld i, at mange kristne lever efter deres egne lyster, og at vejen til helliggørelse går gennem forkyndelse af Guds dom. En anden siger, at lovforkyndelse er årsagen til mange kristnes nederlag, og at udenom nåden opnås der ingen virkelig sejr over synd og last. Han mener, frygten for noget forkyndelse skaber unødvendige problemer. En tredje mener, at vi må gøre mere brug af psykologhjælp for at løse de problemer, kristne kæmper med og afholder dem fra at leve i glæde og tryghed. De siger, at evangeliet ikke er nok til at overvinde nedbrydende tanker. En fjerde mener, at Guds kærlighed dækker over al synd, uanset hvordan vi takler det. Vi skal bare være positive og ikke tage så nøje. Vi skal nok komme til himlen, bare vi tror på Gud. Dette er alle sammen kendte prædikanter, som stort set alle påstår, at Gud har vist dem det, de fremholder som løsningen på problemerne. Er du forvirret? I så fald er der ikke noget at sige til det. Gud hjælpe os til at finde den bibelske balance i tingene. Lad mig i korthed nævne det, jeg anser som Guds sande nåde 1. Peter 5,12. Guds nåde er grænseløs, men ikke betingelsesløs. Betingelsen er, at vi er ydmyg og vandrer i lyset. Gud står de stolte imod, men de ydmyg giver han noget 1. Peter 5,5. Hvis vi vandrer i lyset, ligesom han, Gud, er i lyset, så har vi fællesskab med hverandre, og Jesu, Guds søns blod, renser fra al synd, 1. Jos 1,8, vi erkender og bekender, for at blodet kontinuerligt kan rense os. Nåden virker frelse, at noget er i frelst ved tro, det skyldes ikke jer selv, Guds er gaven, Efes 2,8. Nåden virker helliggørelse, Guds nåde blev åbenbart til frelse for alle mennesker og opdrager os til at sige nej til ugudelighed og værslige begæringer. Titus 2,10. Nåden virker iver efter at tjene Gud, ved Guds nåde er jeg det, jeg er, og hans nåde mod mig har ikke været forgæves, men jeg har arbejdet mere end alle de andre, dog ikke jeg, men Guds nåde, som har været med mig, 1. Kor 15,10. Nåden virker afgjorthed over for uretfærdighed og falsk lære i Galaterbrevet. Beskrivelse af forholdet mellem lov og nåde omtales Paulus, opgør med Peters hykleri og kort proces mod dem, der ville indføre et andet evangelium. Nåden giver kraft, og nu, du mit barn, hent kraft fra nåden i Kristus 2. Tim 2,1. Kraft til at holde ud i kampe og trængsler. Guds nåde er ingen tilladelse til at leve i synd, men en kraft til at sejre over synd. Synden skal ikke have herredømme over jer. I er jo ikke under lov, men under nåde. Paulus' brev til Romerne 6,14. Når det gælder lov, bruges det græske nomos for stort set al slags lov, der er nævnt i Det Nye Testamente, uanset om det er Moseloven eller andre love. Lov virker synd, syndens kraft er loven, nomos, altså enhver form for lov, 1. Kor 15,56, jeg levede engang uden lov, men da budet kom, levede synden op, og jeg døde, Paulus' brev til Romerne 7,9-10. Gud ønsker, vi skal tjene ham af fri vilje og drevet af Kristi kærlighed, 2. Kor 5,14, han er kun interesseret i det, vi gør i hjertet, og ikke af frygt for straf, Efes 6,6, kol, 3,23-1. Jos 4,18. Min konklusion, Gud har ikke sænket standarden under den nye pagt, tværtimod,
Han ønsker et helligt og udskilt folk. Men ingen lov eller trusler om straf kan skabe denne helliggørelse, kun nåden ved helligandens hjælp. Min erfaring, nåden giver os den hjælp, vi behøver for at leve for Gud. Nåden giver dig overskud til at være noget for andre. Nåden giver dig ny energi hver morgen til at tjene Jesus. Nåden fremmer vores kærlighed til sandheden. Du bliver ikke mindre principfast, fordi du forkynder Guds sande nåde.